bedste ved Nørrebroløbet er, at folk kan komme og løbe og få lidt motion, og folk også fra andre steder kan komme og løbe i Nørrebroløbet. Jeg glæder mig mest til Nørrebroløbet med at se, hvor mange mennesker der kommer, og så se, om det bliver, og håber, at det bliver rigtig godt, det vi arbejder for. Ja. Får en rejse ud af det, og at folk kan komme ud og få en god konti, så de ikke bare sidder ved sofaen og driver den af. Det bedste ved Nørrebroløbet er, at når folk fra andre byer, ligesom kommer fra Frederiksberg eller Amager, de kommer, og så de, før de kommer, så tænker de, Nørrebro, det er et dårligt sted at bo. Så når de kommer og løber, så kan de bare sige, at Nørrebro er et godt sted. Cause mine is in your head. You lie within my future. Jeg glæder mig til, at løbet starter. Den dag, den skal starte, så glæder jeg mig rigtig meget. Vi lærer at samarbejde med andre folk i andre steder. Og i fremtiden, hvis vi nu skal lave et stort projekt, så ved vi, hvordan vi har lavet det, fordi i vores mor har vi lavet noget på løbet. Vi bruger pengene til at komme ud og rejse, som for eksempel til Alanya. Dem, som der ikke har været ude at rejse før, så kan de også få lov til at komme ud og rejse.